Yes. Så er det mig igen. Jeg er lige blevet færdig med at læse om min flyvebåd. Jeg er ikke færdig, jeg er lige færdig for nu. Jeg mangler et par stykker mere, som jeg godt lige tror jeg fortsætter med en meget berømt ting. Hvad hedder den? Catalina der. Så man laver den her video til mit John venter på bedre tider. Men der er 31 grader varmt. Jeg skal lige proppe kameraet her i opladeren. Jeg tænkte mig at fortsætte. Jeg skal bare lige oplukke det her og lige have en pause. Jeg skal lige åbne døren. Det er 31 grader varmt. Der er 31 grader nu. Så det er sådan rimelig træt, ikke? Så vi har haft nogle flere penge, og mit liv var anderledes, så vil jeg forlade min lejlighed. Ikke sådan for altid, men når der er så varmt, så vil jeg gå væk fra min lejlighed. Nå, så kunne jeg ligge og flyve rundt i en gummibåd ind i Københavns Havn eller sådan. Hvad er noget andet end at bare sidde og koge af varme alene i min lejlighed? Nej, jeg kunne køre afsted på en knallert. Køre afsted en knallert et eller andet sted. Og køre landet op i Nordsjælland på en knallert, hvis jeg havde sådan en. Så jeg har lavet sådan en oversigt i dag. Sådan en tre-trins-plan. Kom ud af min gældsfælde. Men altså, vi er 8 år nu. Der er altså gået mange år nu. Og 7,5 er der gået nu. Til februar er der altså gået 8 år. Så jeg vil altså meget gerne snart ud af det gæld her. Så der er så altså noget, der har stået på så mange år. Jeg kan ikke huske, det var anderledes. Så plus så har der været coronavirus-pandemi også sådan noget. Der nu der er krig i Ukraine og sådan noget, så det er næsten inden jeg når færdig med det her, så den 3. verdenskrig nærmest brudt ud, ja. Så, altså det er ikke sikkert, at jeg når at blive færdig, fordi der kan ske, kom der sådan en stor viruspandemi, kom der midt i det der, så kan også komme noget andet, der er krig i Ukraine nu. Rusland er i krig med Ukraine, og en masse NATO-lande støtter Ukraine. Og det kan udvikle sig til en, krig mellem NATO og Rusland på et andet tidspunkt. Når russerne har tabt over 1 million mand, når russerne har tabt over 500 millioner mand og flere hundrede milliarder jagerfly, og de bliver nok det sure til sidst. Og når de der sanktioner begynder at gøre ondt på Rusland, og rigtig ondt på russisk folk, og russerne begynder at blive sure og sådan noget. Så det kan være, at de bliver sure og angriber Polen og noget eller andet mærkeligt. Fordi så er de altså ligeglade, fordi de har fået smadret deres økonomi jo. De har tabt 1 million soldater eller sådan noget. Så det er altså ikke sikkert, at jeg når at komme ud af det igen. Nu prøver på det. Jeg må gøre delt op i tre, fordi det er jo det trin 1. Det var så de der underlån på 100.000. Og de penge blev så brugt nu til at få mig igen ned på trin 2 og 1. Trin 2, det er den der shopkredit, jeg har. Med afdrag 1.500 måneder. Jeg står faktisk lige og skal betale mit næste år, den 5. i dag. Så det er tæt på, at jeg skal betale afdrag inden de nærmeste få dage. Jeg ved godt, hvornår der er, så jeg har ikke lyst til at sige dato. Så. Ej, jeg har ikke lyst til at sige præcise dato og præcise beløb og sådan noget. Så jeg kender godt beløbene. Hvor mange gebyrer er heller ikke 300 kroner. Det her med kaskadien er 2x20, det er rigtigt nok. Så jeg kender godt de præcise beløb og dato og sådan noget. Det har jeg mit budget og sådan noget. Det siger jeg med vilje, siger jeg ikke sådan noget. For sådan nogle oplysninger, jeg ikke kan misbruge folk, der udgiver sig for meget og sådan noget. De kender præcis saldo på en måde. Eller banker, de er blevet mere påpasselige, de udleverer ikke anmeldelsen og oplysninger.
det er jo så uheldigt om, vi snakker nu, så det kunne være fristende bare at opgive nu, så jeg trænger selvfølgelig til at have en periode nu, hvor jeg har nogle penge, jeg kan tage til København og drikke øl og have det sjovt at spise og sådan noget. Så det kunne være fristende. Bare at sige, okay, nu har jeg gået der 7,5 år nu. Der er jo penge nu på shopkredit og sådan noget. Altså, når jeg betalte det afdrag på dag, så er der jo så 3.000 på den shopkredit, og 4.500 på, omkring 4.500 på den der kaskredit nummer 1, og så er der 3.000 på den anden, jo. Og så har jeg talt lidt over 250 kroner nu tilbage. Så jeg ved jo altså godt, der er penge, der jeg kan bruge, det er godt klar over. Det tænker jeg jo for hver dag, men som jeg ved altså også godt, hvordan mit liv kommer altså til at fortsætte sådan her mange år nu. Jeg er snart 60 år og sådan noget, så jeg kan ikke fortsætte sådan her og blive ved nu, fordi så bliver det altså resten af mit liv. Så hvis der skal noget ske noget andet end det her, end jeg bare går rundt her og i 30 graders varme lejlighed og drikker cola og afleverer mine penge hver måned. Så bliver man nødt til at gøre noget nu. Ellers sker der ikke andet end det her i mit liv. Så men altså, jeg står også, at jeg skal flytte og genhuse. Det betyder, min, altså, uanset hvad der gør, min husleje kommer til at stige 30-40%, uanset hvad jeg gør, om jeg bliver her og kommer tilbage igen her til om 2 år. Så min husleje stiger om 40 år, eller jeg flytter til en anden lejlighed, en anden turumsbolig nede i Lyngby for eksempel. Så vil min husleje også stige. Den eneste måde, det skal jeg til en etværelseslejlighed. Og jeg har kun én mulighed nu, det er nærmest en etværelseshen i Højhusene, hvor jeg bor her. Så jeg har fået tilbudt og sådan noget, men det var en forkert ende af Højhusene. Det var der nede i den larmende ende her, det, hvor der ligger børnehave og folkeskole og sådan noget. Der har jeg ikke lyst til at skal have en etværelses. Lige op ad en børnehave, der råber og skriger hele dagen, det gider jeg simpelthen ikke. Så hvis jeg skal have en etværelse, så skal det være nede af den anden ende af Højhuset, ned mod Torv. Hvor der ikke ligger børnehave og skole og sådan. Jeg bor selv nede den anden, jeg ved hvor meget det larmer og sådan. Så jeg skal altså ikke komme op forældre hver dag og skavle hver deres børn ind og ud af den der børnehave og vuggestue og sådan noget. Så jeg skal altså ikke have nogen lejlighed i den blok der. Så derfor så sagde jeg ikke ja. Og prøver jeg så heller ikke overskud til at flytte nu. Jeg har ondt i ryggen og sådan. Den der varme, der gør mig træt, der er også lidt hovedpine, og jeg lyser og sådan. Nej, den der konstante varme hele tiden udmatter mig. Fordi jeg kan ikke sove om natten og sådan. Jeg kan godt sove om natten, jeg falder om kul på et eller andet tidspunkt. I går sov jeg 1 time. Altså, jeg kan ældre mand, jeg kan altså ikke bare sove 1 time om natten eller sådan. Nej, jeg sov 1 time i går, så lavede jeg videomanisk hele dagen. Det var så meningen, jeg skulle slappe af. Så, men om en uge, så kan se, saldoen på, på YouTube-penge. Så må vente på, at der kommer nogle YouTube-penge. Så jeg skulle så ikke have købt en portvin til næsten 300. Det vidste jeg godt, det der, men jeg gjorde det altså alligevel. Fordi det skal ikke gå ud over min mor. Og min liv og sådan her hele tiden. Så jeg havde lyst til at købe den der portvin til hende, og så købte jeg den. Så fordi jeg kommer til at bruge 10.000 kroner i fremtiden på at rejse og spise og sådan noget. Så derfor er 300 kroner fuldkommen ligegyldigt. Fordi 300 kroner er ingenting i dag. 300 kroner kan man få to dobbelte gin og tonic på en café eller sådan noget. Man kan sidde og drikke under en time eller sådan noget. Så. Men det er mange penge for mig lige nu. 300 kroner, det er altså cola til 14 dage eller sådan.
sub. Men altså, nødt til nu at få det der subkredit ned på 0. Målet er december næste år, altså. Få det ned, så mangler 3-4.000 næste år, jamen så simpelthen prøver at få betalt ned på 0 ved at lave en ekstra betaling. Det er så bare ikke sikkert. Det er ikke sikkert, at jeg har 3-4.000 næste år, så. Så er der også det der frivillige forlig. Tæller også ned for hver måned, der går, så det er jo så tættere på det færdige. Jeg aner ikke, hvornår det er færdigt. Det var lidt over 20.000. Jeg har betalt over 2 år på det og sådan noget. Men der er også nærmest, det er jo 3-4 år eller sådan noget. Så jeg ved ikke, hvornår det er færdigt. Det er nok først efter julen næste år. Eller andet 2 år nu eller sådan noget. Til foråret 2025, så der er ikke rigtig noget. Der er ikke nogen ekstra penge på vej nogen som helst steder. Jo, der er 60 kroner om 10 måneder eller sådan. Betal 30 kroner om måneden på de to. Men altså, det er alt for lidt. Det er ikke noget, der hjælper noget som helst. Om jeg får 60 kroner mere om 10 måneder, så hjælper jeg med liv og 0, ingenting. Ja. Så derfor så bliver jeg nødt til at få den der gæld på den kaskredit. Få den lidt med hver måned. Så derfor må jeg så må ignorere at der er penge på rådighed nu, fordi det er penge jeg ikke må bruge. Fordi hvis jeg gør det, så jamen så skal jeg fortsætte til her mange år nu, indtil jeg kan råd til at betale, fordi min husleje stiger. Min husleje stiger, så om 2 år, så står jeg og ikke har penge til, jeg har måske lige penge til husleje, men så har jeg ikke penge til mad og så. Så er jeg så tvunget til at bruge den kredit hele tiden. Så jeg er træt nu, brun og varme og så. Jeg er træt og lidt hovedpine, og min næse og øjne klør sådan noget, fordi jeg har fået feber eller andet. Så jeg vil stoppe video. Der er også 31 grader varmt. Jeg kan ikke gøre noget ved det.